Lige nu er klokken 9:15 om aftenen, og det er dagen inden midsommer i Sverige. Det er den længste dag på hele året i morgen, og solen skinner stort set døgnet rundt. Så det kan godt være lidt svært at sove om natten, hvis man ikke har mørke gardiner. Sådan her ser det ud nede ved søen. Det er meget idyllisk og fugle som pipper over det hele. Og campister. Og trampolin. Og nogen, som har glemt sin gummistøvler udenfor. Det har regnet hele dagen. Men klokken 8, når børnene gik i seng, så holdt det op med regn og blev så her fint vejr. Hvilken timing. Se, sol over det hele. Og myg. Og sol og myg. Og vand. Det er måske lidt svært at se, men tågen rejser sig sådan ligesom op fra søen, når vandet fordamper. Og det ser sådan lidt fantastisk ud, men det kan godt være svært at se på filmen. Og jeg kan ikke gå tættere på, for jeg har bare uldsokker på. Så går jeg tilbage. Campisterne sover. Jeg skal ikke vække dem. Her kommer jeg. Og jeg er dækket ind i uldsokker og fleecejakke, fordi der er vildt mange myg, som elsker sådan noget dansk blod. Så, sådan ser jeg ud. Dagen inden den længste dag. Klokken næsten 10:30 om aftenen. Og hvis jeg filmer igen om 2 timer, så ser det stort set ud på samme måde. For det bliver aldrig mørkt. Men så til gengæld får vi snart et halvt år i total mørke. Og jeg skal lige vise, inden jeg slukker, at børnene, de har plantet ting og sager. Dild og persille og mynte, men den vil ikke rigtig vokse. Så, tada! Det er vores krydderhave. Og her er vores tomme kaninbord, fordi at ræven har spist kaninen. Det var ærgerligt. Ellers er det en psykopat nabo, som har fanget kaninen. Og eventuelt også spist den, det ved man aldrig. Men naboerne har set en ræv i området, så vi tror, at det er det. Her var en masse skrammel og legetøj. Og heroppe bag ved træerne, der er et lille hus, hvor der bor 2 mennesker med 2 helt vildt uhyggelige katte. Hver eneste gang man er ude at gå, og så går det op forbi, så man sådan ved at dø af skræk, for så ligger der lige pludselig en kat, lige så stille som en statue, og bare stirrer på en. Rigtig onde øjne. Og man ved bare, at hvis den der kat, den var 1 meter større, så ville den bare æde en, for den bare hader mennesker så meget. Så det er nogle rigtig uhyggelige katte. Det kan også være, det er dem, der har spist kaninen. Nå. Det var alt for i dag. Hattingen 2013, dagen inden midsommer. Sol. Hej hej.